Vi lever i den antropocæne tidsalder. Det er den tidsalder, hvor mennesket har afgørende effekt på jordens miljø og klima. Vi forandrer vores jord helt ned på geologisk niveau. Vi finder spor af mennesker overalt på jorden. Vi finder yoghurtbærer i havets dyb, på havbunden, flere kilometer under havoverfladen. Og vi finder spor af vores CO2 i iskerneboringer på Grønlands indlandsis. Naturvidenskaben har for længst fundet ud af, hvad betydningen af det her er. Vi er i gang med at miste biodiversitet, og vi oplever klimaforandringer. Men der er en diskussion om, hvornår disse her menneskeskabte forandringer, den her menneskes tidsalder, den antropocæne tidsalder, egentlig begyndte. Mange, et godt bud, vil være midten af 1700-tallet med den industrielle revolution, hvor vi udviklede maskiner til at producere ting, som vi før kun kunne gøre med ved håndkraft. Konsekvenserne var øget produktivitet, bedre levevilkår, i hvert fald i den vestlige verden, og en øget befolkningstilvækst. De negative konsekvenser derimod var øget CO2-udledning og større pres på naturlige ressourcer, såsom rent vand, træ, landbrugsjord og naturlige mineraler. Hele den her proces accelererer under den kolde krig, til det punkt, hvor vi for eksempel i dag kan måle radioaktivitet fra atomprøvesprængninger over hele jorden, inklusiv i dig og mig. Som I nok kan høre, så har menneskeskabte miljøforandringer en historie, hvor naturvidenskaben, klimaforskere og biologer er rigtig gode til at beskrive, hvad der sker her og nu, og også til en vis grad, hvad der vil ske i fremtiden, så kan historikere forklare, hvorfor det er sket. Det kalder vi miljøhistorie. For at se fremad må vi se bagud. Ved at kigge i de gamle dokumenter kan vi få viden om menneskets aktivitet. Skibslogbøger fortæller os om fortidens vejr og vind. Godsregnskaber siger noget om, hvor brugbar jorden var, og hvornår den blev udpint, og hvad man gjorde for at øge dens produktivitet alligevel. Om virksomhedsarkiver kan fortælle os om, hvorfor man valgte visse produktionsmetoder frem for andre. Alt sammen noget, der er med til at forklare, hvorfor vi mennesker lavede visse valg, og hvorfor der var valg, vi ikke foretog. Hvis vi kan forstå disse valg, så har vi også mulighed for at ændre dem i fremtiden. Den viden kan vi få fra arkiverne. For eksempel på Rigsarkivet har vi 450 km arkivalier og over 300 terabyte digitale arkivalier. Det er materiale, der beskriver alt fra den fattige bonde til den store virksomhed. Vi kan bruge det til at stille spørgsmål om menneskets interaktion med miljøet. Og vi kan sige ting for eksempel om fortidens biodiversitet. Hvis vi som samfund skal reagere på klimaforandringer, så har historikerne en helt særlig rolle. Vi er nemlig trænet i at studere samspillet mellem fortidens mennesker og samfund. Vi kan derfor bruge historien som en slags testlaboratorie, hvor vi kan teste, hvordan forandringer skabes.